Det var god, den var god. Godt dybt til leveren. Godt dybt til leveren. Og nu kan han ikke få paraden op igen. Den bliver svær. Op til hovedet. Op til hovedet. Så bliver ved på hovedet. Han trækker ikke den arm op. Er vi nede på knæ igen. Han kigger bedende over i ringhjørnet. De bliver ved. Fortsæt. Ja, 45 sekunder. De kigger på uret over i hjørnet der. Savard blev der lige spurgt. Savard. Så slutter det. Finito. Og dermed har vi altså The Viking Warrior Mikkel Kessler tilbage igen efter 406 dage uden for ringen. Nu er han der, hvor han helst vil være. Der, hvor vi helst vil have ham. Han er vinderen, og han er på vej tilbage mod toppen. Det her, det kunne have været hans sidste kamp, hvis han havde været igennem det utrolige. Et nederlag. Det blev der sagt fra Sauerland, det blev der sagt fra Mikkel selv. Men nu får han altså muligheden for at komme videre og bokse med de rigtig gode. Ja, det var smukt. Jeg synes, det var flot comeback efter 14 måneders pause, og når man skal tage til takke, eller skal optage betragtning, at manden har ligget stille og ikke vidst, om hans øje det er i orden eller ej. Jeg synes, det er meget smukt. Og en smuk finish, han laver af det sidste, ikke? Prøv lige, der vil jeg synes lige 4. og 5. omgang, han lader franskmanden komme lige lovligt meget ind i kamp. Men ja, det er små ting, også når man tænker på, at han har været i 14 måneder.